alle sammen. Kender de os to, der står her og smiler i rammen? Jeg hedder Margaret Rose, min søster og dronning. Jeg er kanonfotograf med en duft af honning. Tony, I love you, my dear. Yes, darling, sagen er klar. Vi er til sammen århundredes fotografi. 6 gange 9. Mr. and Mrs. Armstrong-Jones i myrter. Og jaquette. We fall in love den første gang, han snuppede mit portræt. Det var en lovely day, og så vidt jeg remember en mail. Tag mig og hop på det græs, sagde jeg. Hvortil jeg svarede, what do you say? Så tog jeg kassen frem, fik lyset sat og sagde, please. Hvad om Your Royal Highness for eksempel sagde, cheese? Darling, you did it so well. Det var derfor, jeg sagde til mig selv. Nu skal jeg vise, at jeg er en cheese-troll. Det tog jeg så og forstørrede op til 9 gange 12. Det viste sig, da vi blev gjort til brud og gamle. At ingen kingser og queenser og prinser ville komme. Jeg havde glædet mig til at se Juliane. Men ikke så meget, som hun sendte en tulipane. Sveriges prins Bertil sagde tak. Står mygge, men min chapeau klank. Den er til rensning, så jeg får nok nøjes med at se i svensk TV. Mr. and Mrs. Armstrong-Jones i myrter. Og jaquette. Kong Gustav Adolf sagde, nok synes jeg bra og Margaret. Men der forvarer en kant, selvom Armstrong er yderst charmant. Glöm inte bort, jag är en Bernadotte och nedstammer från en sergeant. Kun dronning Ingrid kom. Hon kom fra Frederiks konges slott. I førte sin over hele verden kendte Ocelot. Hun blev til forsidig stof. Så det der, det kongelige hof. Skrev de og snapshottede pelsen på kryds og på tværs. Så nu må Frederiks forveksle sin krone og købe en nærs.